Skal jeg med til Julies fest på fredag? Hej. Hej. Jeg tænkte på, kan vi ikke være et andet sted i dag? Hvorfor kan vi ikke være her? Jamen, det er bare... Kan vi ikke bare gå? Ja. Kommer du til Julies fest på fredag? Det ved jeg ikke. Undskyld, skal du med?